Nu vil jeg vise, at man bruger gangeboksen til at gange to tal. Og her har vi taget 60 med tocifret, men det er sådan set lige meget, hvor mange cifre der er i tallene, så kan man gange dem med gangeboksen. Tricket er, at man starter med at skrive det længste tal op her vandret med lidt afstand imellem, og så skriver man dem med de færre cifre ned her. Så det vil sige, har jeg flere cifre her, så kan jeg skrive flere ned her, og flere cifre her, så kan jeg skrive flere ind. Når jeg så har gjort det, så inddeler jeg den her med nogle pæne lige linjer ned. Og det samme gør jeg den anden vej her. Og når jeg så har lavet min bokse, så går jeg ind og laver diagonaler. Godt. Nu skal jeg til at gange, og alt efter hvor god man er i sine tabeller, så kan man lave sådan en lille hjælpetabel herovre. Det tror jeg lige at gøre med 6-tabellen her. Det kan være, det kan hjælpe mig, når jeg skal i gang med at gange med 6. Og det er jo smart med de her to, for jeg ved, det er dem, jeg skal gange med det hele. Så har jeg lige en hjælpetabel herovre. Jeg tænker ikke, det er nødvendigt for mig med 5-tabellen. Den er lidt nemmere at gå til. Så starter jeg med at gange ind. Jeg kan tage, og det er lige meget, hvor jeg starter. Men nu siger jeg 3 gange 5. Ganger ind her. 3 gange 5, det giver 15. Så skriver jeg 1 her og 5 her. 10'erne øverst og 1'erne nederst. 15. 7 gange 5, så kan jeg så tage 5-tallet 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Altså det giver 35. Og 5 gange 2, det giver 10. Så har jeg ganget mine 5 over. Og igen, det er lige meget, hvor man starter, så vi kan også bare tage 6-tabellen her den anden vej. 2 gange 6, det giver 12. 7 gange 6, det kunne være det her, jeg skulle bruge min tælletabel herovre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Altså vi har 6-7 gange, det giver 42. Og 3 gange 6, 1, 2, 3, det er 18. Når jeg så har gjort det, så skal jeg begynde at plusse. Og der skal jeg plusse diagonal. Der kan jeg lige lægge den her for at vise, at nu er det altså 5'eren hernede, jeg skal bruge. Der er ikke andre end den, der skal plusses sammen, så der skriver jeg bare 5. Det er som et facit, jeg får hernede i bunden. Så rykker jeg lige min markør og trækker videre. Så skal jeg så sige 8 plus 1 plus 5, det giver 9 heroppe. Plus 5, det giver 14. Så skriver jeg 1 her. Og så 10'eren på 14, den ryger så herop, som der også skal plusses på. Så siger vi 1 plus 1 plus 2, det giver 4. Plus 3, det giver 7. Og 4 plus 2 plus 1 giver 7. Så nogle gange så kan det være, at jeg lige er nødt til at forlænge boksen ned her. Der. Og så har vi så til sidst herovre, der bare står 1. Dermed så bliver facit altså 17.745.